Danmark har et omfattende velfærdssystem, der yder støtte til borgerne på forskellige områder som for eksempel sundhedspleje, uddannelse, bolig, beskæftigelse og social sikring. Systemet er udformet med henblik på at fremme social lighed og sikre en høj levestandard for alle indbyggere. Landets reaktion på covid-19-pandemien er også blevet rost med fokus på at beskytte sårbare befolkningsgrupper og støtte økonomien gennem stimuleringspakker og programmer til bevarelse af arbejdspladser. Danmarks velfærdssystem finansieres gennem skatter og afgifter, som er blandt de højeste i verden, men som anses for at være en rimelig pris for de ydelser, der leveres. Regeringens budget for 2023 indeholder betydelige midler til velfærdsprogrammer med særligt fokus på initiativer til at reducere fattigdom, øge adgangen til sundhedspleje og forbedre uddannelses- og erhvervsuddannelsesmulighederne. Landets sundhedssystem anses for at være et af de bedste i verden med universel adgang til lægehjælp for alle indbyggere. Regeringen investerer massivt i forskning og udvikling af nye behandlinger og teknologier, og systemet understøttes af en veluddannet og engageret arbejdsstyrke. Danmarks uddannelsessystem er også højt anset med gratis uddannelse for alle studerende op til og med universitetsniveau. Regeringen har foretaget betydelige investeringer i uddannelse i de seneste år med fokus på at forbedre adgangen til kvalitetsuddannelse for alle studerende, uanset baggrund eller socioøkonomisk status. Regeringen tilbyder også en række sociale ydelser, herunder arbejdsløshedsforsikring, invaliditetsydelser og pensioner, for at hjælpe dem, der har behov for hjælp. Systemet er designet til at skabe et sikkerhedsnet for dem, der ikke er i stand til at arbejde eller står over for andre udfordringer. Generelt set har pandemien givet udfordringer for det danske velfærdssystem, men landets engagement i social velfærd er fortsat stærkt, og regeringen prioriterer fortsat borgernes velfærd.